så I festhoveder der. Okay. Jeg har også lige kommet ind på den her SMP her med... Fuck sake, Niels. Okay, jeg er lige kommet ind på den her Malui SMP. Ejet af Niels Mand, han har også lavet en video på sin kanal, som I kan gå ind og tjekke ud. Han har lagt et link i beskrivelsen, hvor I kan komme ind på serveren. Det er en ny SMP, det er vist sæson 3, og det er bare lige en kort video, for jeg vil gerne støtte ham i hans lille projekt her, og det kan også være fedt, hvis der kommer andre ind. Hvis I gad at gå ind ned og ansøge, om I vil gerne ind på serveren, så synes jeg, I bare skal gøre det, fordi at, jeg tror ikke, der er nogen medlemmer inde på den her, også mig og ham. Jeg tror, jeg var den første derinde. Men ja, gå ned og ansøg. Jeg lægger vist også et link nede i beskrivelsen, så håber vi ses herinde. Det var det. Hej. Jeg glemte at slukke. Jeg glemte at stoppe den.